Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, det er Michael. Hej chef, det er Chris. Ja, hej. Hej, Chris. Hvordan går det ned på fabrikken, chef? Jamen, det går som det plejer, Chris. Det går meget godt. Jeg ringer for at sige, at jeg kan desværre ikke nå det at komme op på arbejde i dag, chef. Nå, Chris, der er jo en halv time til. Det kan du da sagtens nå. det kan jeg ikke så godt nå, chef. Nå, hvordan kan det være, Chris? Det er fordi, jeg er blevet far her i nat, chef. Du er blevet far? Ja, det er en glædelig nyhed, chef. Jamen Chris, du har jo ikke nogen kone eller kæreste. Ja, nej. Ja, ved du hvad, chef, faktisk, jeg ringer fra England lige nu. Jeg er i England? Ja. Jeg kan ikke komme på arbejde i dag, chef, for jeg kan ikke nå at komme hjem. Jeg er nemlig i England. Jamen, hvad laver du i England? Ja, jeg kan ikke komme, chef. Jeg var over at besøge min far over i England. Min far, jeg har aldrig nogensinde set min far før. Jamen, det passer jo ikke, Chris. Han har pludselig sendt bud efter mig, chef. Chris, din far bor i Ishøj. Han har brug for mig. Din far bor i Ishøj, Chris. Det er noget pjat, det der. Jeg har vist nummer på min telefon her. Jeg kan se, at du ringer hjemmefra, altså. Du er jo ikke i England, vel? Det er også... Men chef, Ja. der er sket noget frygteligt med mig. Nå. Her i nat, Ja. så er jeg blevet kørt over, chef. Jeg blev kørt over af en stor kran i nat, chef. I nat? Hvad lavede du op i nat? Det ved jeg heller ikke, chef. Men jeg bliver nødt til at tage, at jeg er oppe på sygehuset nu, chef. Givet jeg kunne komme, chef. Men det kan jeg ikke. Jamen, Chris, selvfølgelig kan du komme på arbejde i dag. Hils dem alle sammen, chef. Chris, Jeg prøv lige er at nødt til høre. at tage op på sygehuset nu. Chris, Fordi det er på ud i mit liv. Chris, det passer Jeg kan ikke. ikke komme. Chris, hvis ikke du kommer i dag, så er du fyret. Jeg kommer om 10 minutter, chef. Vi ses. Hej hej. Hej, 10 minutter. Chris og Chokoladefabrikken.